Hej, jeg vil godt vise jer, hvordan man laver sådan en her papirsflyver. Det kan godt være, at de ikke har bedt til husene, men de ved, hvordan man likviderer folk med manerer. Og hvorfor tror jeg, den forbandede rej? Jeg er ligeglad med, om jeg er 15 cm høj. Jeg vil leve! Men Kjella, må jeg tage det sammen, tror jeg? Du starter med at have et papir, og så skal du have den på vandret led, og så bøjer du den. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvordan det her var. Præcist. Åbner den, og så tager vi den der flap her og gør på stregene. Og så gør jeg det med den anden også. Og så vender vi sådan der. Sådan der. Sådan der nu. Sådan der. Og så tager du enden her ned på den linje. Sådan der. Og så tager du den ene flap og lægger den på linjen. Sådan der. Gør det også med den anden. Så det kommer til at se sådan der ud. Og så tager du den sådan der. Sådan der. Og så tager du den og gør sådan her. Så hullet. Nu vil jeg vise mig, hvordan den kaster.